Hårdt arbejde, commitment, styrke, disciplin. Aldrig stå stille, altid i gang. Det, der driver mig til at komme ud af sengen om morgenen, det er det faktum, at jeg vil blive den bedste til det, jeg laver i Danmark. At være med i ESA, det giver mig en masse disciplin. Jeg lærer at møde disciplineret op til en træning, selvom det er tidligt. Jeg lærer at give den gas, løbe rundt, selvom solen dårligt nok er stået op. Så giver det mig selvfølgelig også en masse fordele ved, at man kan komme på alle de her kursuser, så jeg kan lære en masse om sporten. Og så også det, at du kan træne og kæmpe mod andre idrætsudøvere fra andre sportsgrene de her 2 gange om ugen, hvor jeg kan lære af dem og se, hvor langt er jeg i forhold til dem. Det fedeste ved amerikansk fodbold, det er kammeratskabet, konkurrencen i det, selve spillet, strategien mod det fysiske og atletikken i det. Det er utrolig svært at være eliteudøver og gymnasieelev. Det handler meget om disciplinering igen, som du også lærer via ESA. Og så det med at prioritere din tid. At hvis jeg har en time her og der, så må jeg få kørt så meget af som muligt.